Jeg hedder Anne, jeg er fra Horsens. Min bachelor er i biologi fra Aarhus Universitet. Nu er jeg i gang med andet år på min kandidat, og jeg bliver færdig her om en måneds tid. Godmorgen. Jeg bor på et af UCAS' campusser herinde i byen, og nu er jeg på vej ud på instituttet, hvor jeg laver mit speciale. Det tager en halv times tid at komme derud. Jeg har et år til at skrive speciale, og det betyder, at der er god tid til at researche et emne, som er interessant. Finde ud af, hvad det er for nogle teknikker, man kan benytte sig af. Lære de teknikker. Finde ud af, hvad det er for nogle eksperimenter præcis, der er gode for at finde ud af det her research-spørgsmål. Og så arbejde med de her metoder og teknikker, som jeg har lært på uddannelsen. Og så faktisk bruge dem. Det er super fedt, at der er et helt år til det, fordi man kommer virkelig til at arbejde meget med et projekt, som man selv har valgt, og som man kan stå inden for. Vi er ved Institute of Biophysics. Det er her, hvor jeg skriver på mit speciale. Jeg har nærmest hver dag, i hvert fald hverdagene, ikke så meget i weekenderne. Kort fortalt så handler mit projekt om at se på det gasmolekyl, der hedder nitric oxide. Dets betydning for muskelcellers evne til at regenerere sig. For hvis man forstår de processer, der ligger bag den her regenerering, så kan man på sigt udvikle bedre behandlingsmetoder for muskelskader og muskelsygdomme. Vi ser på nogle af de muskelceller, som jeg så har immunostenet. Hvor det grønne her, der ser vi cellerne, og det blå, det er så kernerne. Så har jeg mine kontrolceller her, som jeg så sammenligner med en nitric oxide synthase inhibitor og med en nitric oxide donor, for at se, hvad er det, jeg ser af forskelle. De 2 år her, de er fløjet afsted. Der har selvfølgelig været tidspunkter, hvor jeg fortrød mit valg, men det har været en dag, som måske lige har været en dum dag. Der har været et eller andet, som ikke lige gik, som jeg synes, det skulle være. Men resten af tiden har jeg virkelig nyt at være her. Nyt at prøve at læse i Kina og opleve Kina. Og uddannelsen er super fed.